Så har vi lige Lad mig syge superbil. gang i de syge tørrispot til ramme her. Ej, det er nice det her der. First in Ocean Team Denver. Så køler han nok lige sin... Made by Nanook. Er det dine 88'er? Er det dine 88'er, Nanook? Ja. Er det dine 88'er? Fatbody? Nej, det er, hvad hedder det? Cruise Value. Og det er de der psykonomer, der klarer sig her godt, ikke? Ja. Det var fandme godt, det her. Det var rart, piger. Det var ikke det. Nej, det er bedre end den anden, der tror jeg helt det der. Det er omkring det samme. Bad du creep? Ja, din mor må jo egentlig også se rigtig godt ud, når man ikke har sådan noget hestetøj på. Nej, ja, jeg vendte den lige sådan 10 sekunder ind i hovedet. Det er rart, virkelig. Du var på dig, inden du sagde om sådan. Hvad sagde du? Du var lige på dig. Ja. Jeg tager jo lige 8.000 til Du kan ikke slå for meget på den der ledning der, så det ikke stikker en kørt længe. Der kunne man lige høre noget af stålet. Ej, det var skærmen der klikke. Der er den der skærm, der varmer helt. The Monster Pot. Den er kold nu, Bjørn. Jeg faldet ud. Ja, det tror jeg slet ikke. Jeg tror, den skærer meget med det. Good. Hvad er det for en test i 05, der bare trækker hænderne ud? Er det nogen, der gør det der også? Det kan jeg sgu ikke huske. Den døde. Resten er den bare. Sluk mig på det der PCI kort til at tage noget i. Og han butter der igen nu. Buder nu. Så knalder den der i, når Du kan ikke, hallo, den er tændt. Ja så, det sker ikke noget. Åh, Gør der ikke det jo? Jeg har 40 pløje grafik på i. ja. Folk siger også, at man ikke må stoppe blæser ind, når det kører. Det gør jeg da bare. Ja. Harddisken skal man ikke tage fra. Og siger også, at man aldrig nogensinde... Nej, Windows den stopper jo til den. Altså. Det kan godt, hvis du er hurtigt nok, så er det godt, der har det, skulle bare sætte den til igen. Skal vi se, hvad Monster sætter derude herovre, det, om det yder noget? Ja, høvler bare igennem. Det høvler bare igennem. Der er godt boble dernede her. Og så har vi lige et 38 gange 2 her. Lidt af moddet fra Peders. Og endnu The Monster Pot. Du kan se sporen her. Er vi oppe på? Skal vi lige have fokuseret her. Det er ikke så nemt på en LCD-skærm. (24 622). Og så har vi deroppe. (5.2 gig). Er du på gang hjemme? Hvornår? 578 på rammen. Det er endelig godt. Prøv at slukke den og tage båden ud af rammen. Eller tage båden ud af bundkortet bare, så prøver man nogle andre ram. Se om det er derfor. Hvis det er, så put vaseline i sokken.